stemme. Helt særligt at få lov at træde ind i hjertet, fordi for mig er en stor del af det, som bedstemor hun repræsenterer, det er vores hjerteslag. Det her dybe indre puls, rytme, som holder os i livet sammen med vores vejrtrækning. Da Elisabeth hun spurgte mig, om jeg ville komme i dag, så var mit umiddelbare svar ja. Det ville jeg meget gerne. Jeg tror først efterfølgende, så tænkte jeg, men hvorfor skal jeg tale om fred? Hvad er det, der gør, at fred kan komme her fra min stemme ud i verden, i forhold til alle andres stemmer? Og jeg tror ikke, det er i forhold til, jeg tror nemlig, det er vigtigheden af at opdage, at vi som udgangspunkt er én stemme. Uanset at alle de her stemmer, de taler med forskellige toner, forskellige sprog, på forskellige steder i verden. Din stemme, vores stemme, min stemme, er fuldstændig unik i erindringen om fred. Jeg tror, at fred er noget, vi alle er skabt af og i. Uden at tage ejerskab af Gud kan være, eller skabelsen kan være, så tror jeg, det er der, vi kommer fra alle sammen. Et kim af fred, dybt inde i vores hjerter, inde i hjerteslaget. Og vi er så heldige, at vi får en krop, når vi kommer ned her, som har det hjerteslag, som konstant kan kalde på os og sige, husk, hey, det banker her. Husk freden, der bor inde i dig. Husk den. Husk kærligheden. Den kærlighed, du også er skabt i og af. Og så er det livet, det sker. Og det gør det. Livets store skole går i gang. Og vi bliver revet rundt alle mulige steder. Vi skal lære, helt fra vi er helt små, får vi at vide, at vi skal lære. Vi skal lære en masse. Du skal blive til noget. Og på en eller anden måde, så fjerner vi os fra at lytte til vores hjertes slag. Og vi lytter til alt muligt andet. Og det er okay, og det er i orden, og det er, som det skal være. Og samtidig så tror jeg på, at det hjerteslag, det er også det, der kan kalde os til fred i vores indre. Så i alle mulige tider, igennem alle historier, også dem Elisabeth så smukt fortalte, så har det noget med hjertet at gøre. Det har noget med at lægge hånden på hjertet. Og mange gange har vi ikke prøvet, hvis vi, så lægger vi lige hånden på hjertet. Der er en eller anden rytme derinde, der kalder på noget. Et symbol, vi er givet, som kan kalde fred. Det er vigtigt. Og det er vigtigt, tror jeg, at huske, at den fred, den kommer netop inden fra dig. Der er den her ordlyd, at vær den fred, du ønsker at se i verden. Og jeg tror virkelig, det er sandt. Jeg tror virkelig, det er sandt, at du talte også, Elisabeth, at hvis ikke, at vi er freden selv, jeg tror, det var sådan, du sagde det, Elisabeth, så kan vi ikke dele freden med andre. Jeg har lyst til at give det en lille drejning og sige, jeg tror, du er fred. Du skal bare opdage det. Så hvad du gør, når du deler med fred. Jeg tror på, at det ikke er noget, der ikke kan eksistere. Kærligheden er ikke noget, der ikke kan eksistere. Det er noget, der bor dybt i os alle sammen. Det er det, vi er skabt i og af som mennesker. Det er det, vi kan søge ind til, når vi farer vild ude i livets store skole. Der er sådan et mantra fra The Isha Upanishad, som er en del af den indiske tradition. Det lyder sådan her. This is perfect. That is perfect.
From the perfect springs the perfect. Take the perfect from the perfect, and only the perfect remains. Om Shanti, Shanti, Shanti. This is perfect, that is perfect. From the perfect springs the perfect. Take the perfect from the perfect, and only the perfect remains. Om Shanti, Shanti, Shanti. På mange måder tænker jeg, at man kan leve et helt liv i det mantra. Betyder det så, at det er perfekt, at der er ufred i verden? Betyder det så, at det er perfekt, at der er sygdom og død, ødelæggelse på forskellige måder? Ifølge det mantra, så betyder det faktisk det. Så betyder det faktisk det, at igennem alt, hvad vi gør, er der en invitation til at være med det, der er, som det er. At være med det, der er, hvad end der sker, som det er. Faktisk helt fra sådan et sted, hvor at det at være i kærlighed og det at være i fred. Man siger, some of the wise sages, they say, at det er uden mening, den verden, vi er født i og af. Den er reelt på et sæt uden mening. Og så er det menneskets frie vilje at skabe mening i det hele. Så vi taler nogle gange om det her canvas, der er sådan helt blankt, helt hvidt, helt åbent. Og det er, hvis vi følger det mantra, så er det vi er skabt i og af. Og vores rejse her på jord handler om alt det mening, vi får skabt. Og så på et tidspunkt, det er jeg sikker på, at I alle sammen har prøvet, så kommer jeg til et sted, og tænker, jeg orker ikke mere. Jeg orker ikke at have en holdning til noget mere. Jeg orker ikke at forholde mig til, at være i forhold til. Så på en eller anden måde er der der en bevægelse tilbage til det uden mening. Tilbage til Gud, tilbage til fred, tilbage til kærlighed, tilbage til universet. Hvad end vi vil kalde det. Og på en eller anden måde, så har det en skønhed. En helt unik skønhed, som naturen hver evig eneste dag viser os. This is perfect, that is perfect. From the perfect springs the perfect. Take the perfect from the perfect, and only the perfect remains. Hvis vi spejler os i naturen, så lynhurtigt, så tænker vi, ja, den er jo perfekt. Den står igennem alt. Alle storme, tørke, meget vand, alt. Og der er noget perfekt over det, uanset hvad den bliver udsat for, uanset hvad der sker. Hvordan kan det være anderledes for os mennesker? Jeg tror ikke, det er det. Vi er så givet vores frie vilje til at skabe mening i alt. Og der er ikke noget vej med mening, men nogle gange tror jeg, at den kan bevæge os væk fra freden. Og jeg tror, vi skal starte med os selv, og så kan vi jo bruge, ligesom Elisabeth, bruger trommen og kalder på alle kræfterne fra naturen, så kan vi bruge naturen til at erindre den fred, vi er født i og af og med. Det her heartbeat. Så måske har I lyst sammen med mig, bare ganske kort eller lang tid, jeg ved ikke hvor længe det skal vare, at finde et sted, du kan kigge lige frem for dig, eller lukke øjnene. Og så prøv at invitere til at vende ind til dit hjerteslag. Derinde i dig, inde i dit tempel, inde i din krop. Og bare måske for en stund prøve af, om der kan være noget fredsfyldt der. Om der kan være en kærlighed der,
Og give plads til, at den kærlighed, den fred, bare for en stund er dig. Alt der er dig. Og den kærlighed, der er, at alt der er dig, den fred, der er alt der er dig, giv plads til, at den kan bevæge sig ned gennem dine fødder, som store rødder ned i moder jord. Og som træets krone op til himlen, op til faderskab, op igennem dit hoved. Ikke fordi du skal noget med det, men blot fordi det er en invitation lige nu. Prøv at mærke fred i dig, kærlighed i dig. Og et eller andet sted der møder du andre hjerteslag. Du møder dem, der sidder her. Du vil møde dem, der bor i området omkring. Du vil møde hele verdens hjerteslag. Og uanset hvilke handlinger de hjerteslag har gjort i den her verden, så har det et hjerteslag, der banker dybt inde for fred. Så lige der, når noget bliver svært, og måske i det her øjeblik, blot for at mærke freden i dig, i verden, bare for en stund i sådan et ubevogtet øjeblik, at det ikke er igennem vores handlinger, at vi søger fred i hinanden eller fred i verden, men det er igennem vores fælles store hjerte. Troen på det. Troen på verdens fælles store hjerteslag, som er symboliseret af alle vores hjerteslag, som går ned i moder jord til hendes hjerteslag. Father Sky, himlens hjerteslag. Lige der tror jeg, at vi som menneske kan starte, eller fortsætte, eller hvor vi nu er på vores livsrejse, med at hvile i fred, bede for fred, igennem verdens fælles hjerteslag. Og vi er mange hjerter på den her planet. Vi er rigtig, rigtig mange hjerter. Jeg ved faktisk ikke, hvor mange vi er, men vi er mange. Og hvis vi lige der kan tage kontakt til hinanden, så tror jeg på, at det gør en forskel. Jeg kan huske, at min mester, Shantimai, hun sagde, "How do we know that prayer works? How do we know that prayer works?" And then she smiled and she said, "Well, because you hear it. When you pray, you hear it. You hear your prayer. And God is in you as you. The heartbeat, the peace is in you as you, so you hear. And that's how we know it works. That's how we know our prayers for peace, for love, for health, whatever we pray for, that's how we know it works." Jeg synes, det er ufattelig smukt at tænke, at hvordan du kan vide, at dine bønner, for hvad end du måtte bede for, virker. Det er fordi, du hører dem. Om du taler dem inde i dig, eller du taler dem ud højt. Jeg tror, at hvor jeg startede med at sige, at hvorfor det var
Men de her, der skulle stå her, det er der, jeg vil slutte, at det er ligesom, jeg kan godt lide det engelske ord, to be at service. Huh? We're at service of life. Disciple of life. Og sådan føler jeg mig her, at al den visdom om fred, der bor i alle jer, der sidder her, den strømmer ind her, og den strømmer tilbage uendeligt. Så det kan godt være, at der er kommet nogle ord ud her, ja? Og en kærlighed og en fred. Men mest af alt er det, fordi vi gør det sammen. Så jeg tror på dybt i mig, at freden bor i os alle sammen. Because of our heartbeat. Og hvis vi husker at lytte der, så kan det være, at vi kan erindre den, også når vi synes, det er svært. Tak.